Yes, så står vi her på Frederiksberg, og hvem står foran mig? Osvald. Hvad hedder du til efternavn, Osvald? Vindfeld. Vindfeld. Osvald, hvad for en skole kommer du fra? Børneuniversitetet. Ja, og du har lige spillet mod hvem? Hvad var det nu, de hed? Det kan jeg ikke huske. Skolen på La Courvej. Skolen på La Courvej. Osvald, hvad klasse går du i? 5. klasse. 5. klasse, ja. Og hvad spiller du på banen? Målmand. Hvordan gik det i kampen mod skolen på fra La Courvej? Man kan ikke lige for at sige, at vi dominerede kampen, men jeg synes, vi spillede meget godt. Ja, kæmpede i hvert fald. I fik, kan man sige, nogle forholdsvis svære opgaver af jeres træner, og den løste I 2G. Kampen den endte i top 7-1, desværre. Hvordan oplevede du din egen præstation? Faktisk i vold til, at det var min første kamp overhovedet på et skolefodboldhold, så synes jeg faktisk, at jeg stod udmærket. Det synes jeg også. Det er også derfor, du blev kåret til kampens spiller. Nej, du fik færre plads, ja, men det kunne lige så godt være kampens spiller, for du stod en rigtig god kamp. Tak. Spiller du fodbold til hverdag også? Ja. Hvorhenne? I KB, lige her. Lige her? Hvor for et hold i KB? Første år. I uge hvad hedder det? Uge 12. Ja. Det er super. Ja, tak skal du have. Tak.